Er du sikker på, at du har energieffektivt udstyr? Overophedning af elektrisk udstyr kan have forskellige årsager. De mest almindelige er tærrede forbindelser. Men problemer med strømkvaliteten, f.eks. en ubalance eller harmoniske oversvingninger, kan også medføre alvorlig overophedning. Dette er et tegn på ineffektiv anvendelse af elektrisk energi. Med de termiske kameraer fra Fluke kan du nemt registrere overophedet elektrisk udstyr, f.eks. kabler og motorer, så du kan holde dine energiomkostninger nede. En Fluke 435 strømkvalitetsanalysator vil være i stand til at fortælle dig, hvor stort et tab af reaktiv ubalance eller harmoniske oversvingninger du har, og hvor meget disse tab koster dig. Takket være den automatiske blandingsfunktion fra Fluke er det nemt at blande det synlige billede og det infrarøde billede, så det bliver helt klart, hvilket kabel der skal udskiftes med det samme. Overophedning på grund af harmoniske oversvingninger kan være et alvorligt problem. Termiske billeder af overophedede kabler kan have forskellige indikatorer. En ens temperatur langs kablerne er et klart tegn på overbelastning, ubalance eller harmoniske oversvingninger. Termiske kameraer fra Fluke hjælper dig med at identificere disse ineffektiviteter i dit elektriske udstyr, og Fluke PQ Analysator 435 serie 2 fortæller dig, hvad de koster dig.